Ny dag, ny begyndelse. Jeg skal ordne huset, fordi vi har fremvisning. Og jeg synes, at det er på tide at få lavet en gennemgående god rydning af det hele. Det her, det var Philips kontor. Det er opbevaringen lige nu. Jeg skal lave det sådan lidt mere, så det ligner et pakkerum, i stedet for det ligner et rådrum. Mit lærer skal der også have en kærlig hånd. Der skal lige nogle ting. Jeg ser, om jeg kan få en hylde fri, eller nogle ting, jeg lige kan få omplaceret lidt. Hyldefri, det tror jeg sgu ikke rigtig, jeg får. Men altså, jeg skal i hvert fald have rokeret lidt rundt, så der ikke er noget på gulvet også nu. Eves værelse er i sig selv faktisk rimelig fin. Jeg tænker egentlig lige, at jeg skal svinge støvsugeren derinde og lige samle de her små ting op på gulvet. Jeg skal vaske gulvet alle steder. Jeg skal lige have gjort det her lidt rent. Jeg skal faktisk også lige have lavet nogle fastelavnsboller, når jeg lige er i gang. Stuen er rodet igen. Sådan er det med de der små der. Så skal jeg også rydde op og vaske gulvet. Hernede skal jeg også have vasket gulvet. Jeg skal have ordnet soveværelset lidt, så det ser ordentligt ud. Det herinde skal også have en gennemgang af knofedt og en god klud. Gangen i hvert fald ordnes. Gæsteværelset skal lige have vasket vindue og ordnet hurtigt herinde. Mit kontor, det skal også lige have en hurtig gennemgang. Det herude skal også have en gennemgang. Jeg skal få lavet masser af tøj sammen. Og så kommer herud. Det der, det er Philips ting, han skal hente. Det der, det er genbrug. Jeg skal også have ordnet udenfor og ude bagved. Og jeg skal have min ben til syn her kl. 15. Så. Yay! Det skal nok blive godt. Juhu! Okay, jeg tænkte lige at tage vinduet, mens støvsugeren er lavet, men der er sådan en død krop af vinduet, så det kommer ikke til at tage, før støvsugeren er færdig. Og så bliver det visket og sådan noget. Imens støvsugeren den er død, jeg har fået relativt støvsuget herinde, ikke helt færdig. Jeg kommer i tanke om, at der lige har været musik på, imens jeg så og snakket, så ja. Jeg ved ikke, hvor meget der blev hørt, men det her rum er blevet så flot indtil videre. Jeg skal lige have, det ved jeg ikke. Måske jeg tager ikke under sofaen. Der er ikke nogen, der kigger under sofaen. Det regner jeg ikke med. Fordi hvis jeg begynder på sofaen, så kommer jeg ikke til at slutte det af. Der rører altid alt muligt mærke dernede. Og man kan rigtig støvsugle, så man skal fejle ud, og man skal sortere i det. Det kommer ikke til at ske det. Jeg har alt for mange ting til at klare til at gøre det af. Vi mangler udenfor stadigvæk. Den er 12:40, så om 2 timer cirka, der skal jeg afsted. Og min VVS, han kommer. Der er vel omkring 800, før bollerne er færdige. Så skynder mig det der, skynder mig ud af bilen. Og så kan bollerne blive formet. Ved I hvad? Vi klarede den faktisk på sådan 4 minutter eller sådan noget. Der var ikke så meget shit der. Det kommer ikke til at blive støvsuget. Jeg tænker ikke, at det er farligt, at der kommer støv, som hvis man nu prøver så hårdt op, at der kommer støv eller en gammel frit op i nakken på en. Er det ikke sådan ligesom det, som man skal, man ikke kan nogen løs del inde i kabinettet på grund af, eller kabinettet? Er det ikke kabinettet? På grund af, at hvis det nu er, der sker et eller andet, så skal vi ikke have et eller andet hårbørste, der skal ud på os eller et eller andet. Så jeg tænker, det er fint nok, som det er. Husk at være klar og flot, og det er mandag og tirsdag, der skal jeg arbejde hele dagen, og så skal jeg også, du ved, ordne ting, og sørge for, at alt er klar for at drikke. Det er da nu, inden jeg er rodet tirsdag aften,
Og så skal jeg rigtig tidligt op onsdag, for der skal ind på arbejdet, fysisk ind på arbejdet. Og der skal jeg sørge for, at huset ser godt ud til, når de kommer. Så det kan jo godt være, at dem, der kommer, de ikke er rødhudede ligesom mig. Så derfor vil de ligesom sørge for, at de ser ordentligt ud, så de kan se sig selv i det. Og ja, og så tror du ikke lige, at jeg har glemt at lave creme til inden fast afsporterne. Det gør jeg. Og ja, så vil jeg lige påpege, jeg har ikke nogen piskris, så det bliver bare hagen for mig. Mit piskris, det gik i stykker, så... Yay! Jeg føler sådan lidt i skæve. Det bliver sådan her. Der er kommet masser af opvask. Lidt irriterende faktisk. Men sådan er det. Bollerne, du laver, de er faktisk blevet rigtig fine. Eller... Det er faktisk så blev det ikke helt, som jeg gerne vil have det. Så jeg løg lidt for jer der. Men i hvert fald, man kan faktisk se min opskrift på dem. Hvordan de rigtig skal laves på hele mine videoer. Gå ud og tjek den ud, hvis I gerne vil lave rigtig lækre fastelavnsboller. Jeg har haft besøg af mine venner. Dennis, jeg ved ikke, om I kender ham. I ser ham lige nok i nogle videoer ved Philip, hvor de laver ting sammen. Men han har lige besøg sammen med hans dejlige kone. De tager afsted igen, og jeg skal hen mod, du ved ikke, at få tjekket bilen nu. Så jeg skal skynde mig. der er sådan 20 minutter til, og det tager lige et kvarter på dagen, så... Kryds fingre for, at den bliver synet og bliver godkendt og sådan noget der. Og jeg kommer nok og siger, nej, jeg kan det ikke. Men fuck, jeg håber det. Den blev godkendt. Min bil er godkendt. Så nu, det var de her 450 kroner, jeg skulle af med at forsyne. That's it. Der var ikke mere i det. Fucking fedt. Der er nogle ting, der skal repareres på den og sådan noget. Eva er kommet hjem. Fordi jeg lige sover, far. Ja, far har lige sat dig herhjemme, ikke? Der er far, jeg har hygget lidt. Og så kommer jeg for at lave mad. Okay. Mm. Og hvidløg. Eller ind, du tager sådan der, yes. Ja, og to af dem. Rødvinsalt er super lækker til hvad hedder det? Pasta kødsovs, eller kødsovs. Og garlic and herbs. Og... garlic and herbs og rødvinsalten. Den er på webshoppen. Jeg har også puttet hvidløgssalt i. Og så også ind lige tage lidt. Yes. Sådan der, skat. Du er så dygtig. Vi er i dag 3 med oprydning, skulle jeg sige. Jeg skal tage det her rum. Jeg tænker, jeg kommer ikke til at filme det, fordi det kommer til at være meget snævert. Og jeg har begrænset tid. Så jeg tænker, vi gør sådan her. Nu ser det sådan her ud. Og lige om lidt, så ser det sådan her ud. Det er kommet orden i det. Jeg har lige en skraldespand, der skal ud med. Men det ser ikke værst ud. Her skal jeg tænke ind på webshoppen wunka.dk. Hjælp mig med nogle varer, så jeg kan få tømt lidt mere ud på lageret. Kørt lidt. Der er forskellige, f.eks. den der. Det er selv rigtig flot vase. Den kan både med eller uden bunden, eller hvad hedder det der, holderen der. Og den er sat ned, meget ned. Men ja, der er i hvert fald lidt forskelligt herinde, og det ser pænt ud nu. Og der er kun orden i det, så skal det bare holdes. Og det samme med det her rum, det ser også bare, ja, det ser sådan her ud. Det bliver mit pakkerum, tænker jeg. Så lige nu ser det sådan ud, og så ser det forhåbentlig, voila! Så er det blevet pakkestationen her, hvor man handler, så bliver det herinde, det bliver pakket. Der er orden i rodet, skulle jeg sige. Altså, det roder jo ikke, kan man sige. Det er jo bare papkasser, som der er stablet ved den. Men så det er det. Super fedt. Så har jeg plads til faktisk også at pakke mine ting. Så, det var lige det, der blev lavet. Jeg sidder her med min kæmpe store hyggeting, og det er dagen inden den her bliver udgivet, så... Håber, I tager godt imod den, og der blev lavet lidt forskelligt. Huset blev rigtig pænt. Der var fremvisning. 2 fremvisninger på 2 uger, så der sker lidt herude af. Så jeg håber snart, at det kommer videre, fordi det er jo et skønt hus. Det er et flot hus. Det er et hus med mange muligheder. Ja, vi skal bare videre fra. Så lad os håbe på det. Jeg tror på, at det bliver solgt i år.
krydse fingre for det. Jeg lægger det ud i min værelse, det bliver solgt i år. Det er fastelavn i dag, så jeg har faktisk lavet fastelavnsboller her klokken 10 om aftenen. Jeg har lavet 17 stykker, jeg ved ikke rigtig, om det er nok. Der var en anden, der skulle også lave nogen. Men jeg er sådan lidt, jeg vil hellere have, at de har for mange for lidt. Så jeg overvejer at begynde at lave en mere. Men nu må vi lige se på det. I hvert fald, så må I have det rigtig dejligt. Pas godt på jer selv og pas på hinanden. Og så håber jeg, at I vil subscribe og linke og du ved ikke, dele. Og kig på Instagram, kig på min webshop, du ved ikke, go all around. Og så tryk på klokken. Så ses vi næste gang. Og ja, I er skønne. Pas på jer selv og pas på hinanden. Mwah!